Hans, hvis jeg nu siger krab, eller fit, eller akt, hvad siger du så? Jamen, så siger jeg, at, at noget af det er fantastisk, og noget af det også kan jeg bekymre mig en gang imellem. Øhm, yeah. Hans, han er socialpædagog, og lige nu lytter du til en podcast fra socialpædagogerne om brugende metoder og koncepter i arbejdet med især voksne med forskellige former for handicap. Og i et samfund, hvor vi konstant diskuterer, hvad vi skal bruge skattekronerne til, så er de fleste af os enige om, at vi skal bruge dem på noget, der virker, og helst på det, der virker bedst. Derfor er koncepter og begreber som evidens og bedste eller lovende praksis Svære at komme udenom i dag for en socialpædagog. Men hvor god en idé er det. Kan en pædagogisk metode fagne vidt forskellige mennesker med vidt forskellige behov? Og hvad gør det ved os, når alt skal registreres og dokumenteres? Det skal vi tale om nu. Jeg hedder Bille Stærl, og jeg er journalist, og jeg har bedt jer tre om at være med. Hans Jacobsen, socialpædagog og pædagogisk konsulent i Aalborg Kommune. Ditte Kramer Jensen, socialforsker ved VIVE, som er det nationale forsknings- og analysecenter for velfærd. En fusion af de to forskningsinstitutter, SFI og KORA. Og Anders Petersen, lektor i sociologi på Aalborg Universitet og forfatter til flere bøger, blandt andre bogen Præstationssamfundet og bogen Diagnoser, som du har skrevet sammen med psykolog Svend Brinkmann. Velkommen til. Tak. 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 Hans Jacobsen, hvad bruger du som socialpædagog de her pædagogiske metoder til? Jamen først og fremmest så bruger jeg jo pædagogiske metoder til at skabe systematik. At øh, metoder og koncepter kan give rigtig meget øh, systematik i måden, vi forstår vores borgere på, måden, vi holder øje med udvikling på osv. Så, så først og fremmest så er det en systematik, som bidrager med en masse information, øh, som danner baggrund for vores praksis. Og hvad kan I med de her metoder og koncepter, som I ikke kunne i gamle dage? Jamen i, i gamle dage, hvis der er noget, der hedder det, så kan man sige, at systematikken gør, at, at, øh, at det ikke bliver sådan en mavefornemmelse, der afgør, om, øh, om vi skal dreje til højre eller venstre. At vi faktisk øh, kan sige at lidt mere præcist, om borgeren har fået det bedre eller dårligere på baggrund af de tiltag, vi har gjort. Øh, og på den måde kan se, øh, om vi arbejder i den rigtige retning eller ej. Ditte Kramer, du er medforfatter til Socialstyrelsens pjæse om lovende praksis. Yes. Hvad vil det egentlig sige, at en praksis er lovende? Jamen, det udspringer også fra hele den her evidensdebat, og det, der blev konstateret i Danmark for nogle år tilbage, det var, at man anslog fra Socialstyrelsen, at alene omkring 10 procent... Ja, det er, ikke, altså, det er jo ikke populært at sige, men det var, hvad man fandt ud af, at omkring 10 procent af de metoder og tiltag og praksiser, der bliver brugt på det sociale område i Danmark, at de er evidensbaseret. Og der lød lidt et dramaskrig, fordi det betød jo så samtidig, at 90 procent, kan man sige, lidt groft sat på spidsen, at man faktisk ikke æh, i hvert fald havde, æh, hvad skal man sige, æh, viden omkring, hvorvidt det virkede, eller ej, det, som, æh, som blev brugt det er jo ikke sådan, at bare fordi man ikke har målt en effekt, eller ikke kender virkningen af dem, at det betyder, at der ikke er, at, at, hvad skal man sige, at pædagogerne og, og personalet ikke gør noget godt, og det ikke er virksomt. Det betyder bare i virkeligheden, at det ikke er målt endnu. Vi har ikke kigget på en effekt endnu. Vi ved ikke, om det virker. Vi ved simpelthen ikke, om det virker. Lige præcis. Så lovende praksis handler om, om man kan indkredse i forhold til alle de praksiser, hvor vi ikke kender evidensen endnu, vi ved ikke om det virker endnu, kan man sige at noget simpelthen har en større sandsynlighed for at virke end andet. Og det man gerne vil bruge det til, øh, som jeg tror også er en debat vi åbner nu, smider jeg lige kortet på bordet. Det gør du bare. Det, godt. Jamen det er det her med at tit så har vi jo importeret metoder fra udlandet ofte fra USA. Problemet er bare at når man rykker noget fra en kontekst hvor det er undersøgt, er det bare ikke sikkert det virker i Danmark. Altså, tage noget fra Chicago, prøve det af i Nørs Det er bare ikke sikkert, det er et hit. Og derfor er lovende praksis også, hvad skal man sige, skabt med den hensigt eller den grobund til at prøve at identificere, hvad er det, der fungerer godt i Danmark? Hvor er det, man ude i praksis har nogle gode eksempler på noget, der fungerer rigtig godt? Og så kan vi som forskere prøve at komme og, og undersøge effekten af det bagefter. Hans, hvad tænker du som socialpædagog, når du hører, at 90 procent af det, som du og dine kolleger går rundt og laver, det ved vi faktisk ikke rigtigt, om det virker. Jeg siger ikke, det ikke gør det, men vi ved det faktisk ikke. Jamen, det tænker jeg nok kan passe. Og det, det tænker jeg også igen, at vi har ingen tradition for i Danmark at og, og for det første at forske ret meget i, i det socialpædagogiske område. Vi har også en anden ting, som gør, at, at i Danmark har man langt hen ad vejen en metodefrihed, som gør, at... at at der er en ret stor rummelighed i forhold til pædagogisk metode, selvfølgelig inden for lovens rammer, som også gør, at, at vores pædagogisk praksis trækker i rigtig mange retninger. Øhm, så det kommer ikke bag på mig, at, at, at kun 10% er sådan evidensbaseret. Det er nok ikke en stor overraskelse. Så når I så går rundt og arbejder med de der 90%, procent, I ikke rigtig ved det, er det så noget, I tænker over? Nej, det er det ikke, fordi jeg tænker, at der er en forskel på, øh, om, om man kan sige, at folk kan sagtens arbejde systematisk og målrettet og være hammerne dygtige uden at de nødvendigvis øh, kan sige, at vi har papirer på, at det vil have af evidensbaseret. Så man kan sige, at, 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 ja, man kan også sige, at nogen arbejder evidensbaseret, men, men, kvaliteten af det, de får ud af det, kan jo faktisk også ende op med at være dårlig. så, så ja, Anders Petersen, du er sociolog, mm. øh, og du beskæftiger dig med, hvorfor samfundet udvikler sig, som det gør. Hele mm. den her bølge af koncepter og pædagogiske metoder og evidensbaseret arbejde og sådan noget, som vi, som vi oplever i de her år. Mm. Hvor kommer den fra? Hvorfor har vi den? Ja, hvor den kommer fra er specifikt, er svært at svare på. Men hvorfor den kommer, er nemmere at svare på. Øh, det passer ind i en bestemt form for udviklingslogik, som har været til stede de sidste, hvis du spørger mig, 30-40 år, og som har været dominerende i den måde, vi i det hele taget har forstået hvad. For nu at svinge mig rigtig højt op, hvad et menneske er for noget, og hvordan vi skal forstå mennesker i den tid, vi nogle gange lever i. Og der har vi kunne se, at der har været nogle bestemte typer af værktøjer, og metoder og teknikker, som ligesom har givet sig til kende, kategoriseret os på bestemte typer og måder, gjort os, kan man sige, hvis jeg skal sige det på en lidt grå måde, strømlignet på nogle måder, og har måske set os som værende mennesker, der kan rapporteres og kategoriseres på nogle helt specifikke måder. Og det passer meget fint ind i en, kan man sige, en overordnet samfundsmæssig logik, der dikterer, at mennesket nogle gange skal være på en særlig type måde. Det lyder Så det er... også sådan lidt puttet i kasser -agtigt. Ja, men det er det jo også, men det vi hele tiden skal huske på, det er, at øh, om at ideen om at kunne rubricere for at gøre det bedste for os alle sammen, men det er jo også en normativ idé. Så der er jo nogle helt særlige, kan man sige, forestillinger, der ligger bag det her, som rykker på sig hele tiden. Så i et historisk perspektiv, så er det jo en udviklingsproces, der har været i gang, og som nu befinder sig i et leje, hvor at vi er måske hængt rigtig meget op på, at vi gerne vil gøre det på den her måde, men ikke nødvendigvis ved, punkt et, hvad der kommer til at ske med de mennesker, som vi nogle gange reproducerer på den her måde, og punkt to, er det nu det bedste? Fordi jeg har også fulgt lidt med i evidensdebatten og forskningen, og der er for ikke altid evidens for, at evidens er det bedste for H folk. Skal jeg Hvad at mener du med det? Jamen, vi kan jo se, at selv der, hvor at man til synlandet har indhentet den bedste praksis og den bedste uh, evidens for, at det her nogle gange virker på bestemte typer af områder, uh, har haft de modsatte uh, effekter. Har du et, uh, et konkret eksempel på Ja, men der er jo nogle konkre uh, konkrete eksempler inden for skoleverdenen eksempelvis. Ikke? Altså, vi kan jo se, at vores tanker om at gøre skoleelever på en bestemt måde, hvor vi... Helt tydeligt har kunne se en form for fremelskning øh, af, at vi skal kunne teste og evaluere vores øh, børn øh, helt fra øh, 0. klasse og helt ned i børnehaveklasse og nu her også. Altså, det har nogle utilsigtede konsekvenser. Og det der sociologien er fantastisk. Æh, for den opererer med begrebet om utilsigtede konsekvenser. Alt det, som vi tror, vi kan have fat på, men vi kan ikke have styr på det hele. Æh, og når vi tror, vi kan så bliver vi totalt overrasket over, at de her konsekvenser, som er utilsigtede, nogle gange kommer op og skaber nogle helt andre virkeligheder for os lige pludselig. Og det har vi blandt andet set inden for skoleområdet. Det er det, krammer. Vi kan ikke have styr på det hele, og nogle gange, så selvom der er evidens helt op til loftet, så virker en metode alligevel ikke rigtigt. Hvad skal vi så gøre? Jamen det er rigtigt, og det, det, er, det er der en, en, en stor problematik, men øh, hvis jeg skal være en, en lille smule provokerende, så kunne jeg jo finde på at sige, at det er det bedste, vi har. Hvad skulle vi ellers gøre, hvis ikke, hvis ikke vi prøver at finde ud af, hvad er effekten af det, vi laver? Virker det overhovedet? Hvor skal vi så starte? Jeg er da fuldstændig enig i, at, at, at det er en væsentlig problematik, at vi ikke bare kan tro, at at one fits all, at man kan tage en metode og så øh, øh, køre den ned over på nogle mennesker, og så, øh, så er lykken gjort. Og det er jo også rigtigt, øh, hvis jeg må bringe den på banen, det her med, at jeg tænker heller ikke, at metoder kan stå alene. Altså det er jo ikke fordi, at vi så øh, kender effekten af en eller anden metode, at, at så er, er, er lykken gjort. Altså vi bliver nødt til at have kompetente mennesker derude, øh, hele relationsarbejdet. Øh, øh, for det er jo rigtigt, der kan jo opstå de her utilsigtede øh, effekter og tingene. Så det kræver jo langt mere end bare metoder. Det kræver jo den her faglighed og den her opmærksomhed og den her diskussion om, hvor vi er på vej hen. Jeg vil godt tage fat i det, Ditte, hun sagde med, at det ikke er det her med at one fits all, altså at der er en model, der passer til alle. Fordi jeg ved, Hans, at du har talt om, at et af problemerne ved de her metoder, det er set fra din stol, det er jo netop, at de beboere, der er i, i, i kommunens botilbud, jo netop ikke er ens. Dem, der bor på de botilbud, du arbejder med, hvor forskellige er de? Meget forskellige. Altså vi kan sige, det botilbud, jeg har, har rådfæstet i, har vi lige fra borgere med klassisk udviklingshemning, som blandt andet Down-syndrom, og så har du i den anden ende øh, nogen, som nok for 10 år siden har været i psykiatrien, og, og hvad kan man sige, er normalt begavet, men har store sociale følelsesmæssige vanskeligheder. Og, og den spændende er, jeg synes, jeg ser rigtig, rigtig mange boligforbud, og det udfordrer jo enormt meget vores metodik. Fordi vi netop ikke kan sige, jamen så har vi lige pludselig, jamen vi har nogle metoder, der passer til den gruppe, men hvad så den næste og det næste? Så en af de udfordringer, jeg ser ved metodikker, eller hvad kan man sige, det er jo, at, at når vi vælger noget, så vælger vi også nogle gange noget fra. Øh, og, og i, i det spillerum blandet med forskellige borgere, så er der risiko for, at vi taber noget. Hvad er det, I vælger fra? Men det kan fx være, at, at man kan sige, at, at vi, vi kan også se de faglige pædagogiske strømninger, hvor man kan sige, at øh, neuropædagogik har vundet et rigtig stor indpas, om med rette, at neuropædagogik er fantastisk. Men der er også ting, neuropædagogikken ikke forholder sig til, ikke tager hånd om så hvis man... Hvis man Hvad bruger en neuropædagogik til? Jamen, neuropædagogik kan sige rigtig, rigtig meget om, om hvordan en, en borgers øh, hjerne øh, fungerer og arbejder, øh, hvad der kan belaste den og så videre. Rigtig, rigtig brugbare informationer, men, men vi er også andet end vores hjerne. Så man kan sige, så vi har også mange andre faktorer, som kan spille ind på Hvad en Hvad tænker del. Du på? Jamen det kan jo være lige fra personlighed til, så kan der være noget psykiatri, så kan der også være eventuelt misbrug, så kan der være massiv omsorgsvigt, så kan der være, der kan være rigtig, rigtig mange faktorer, som også har indflydelse på, Både hvordan borgen fungerer, men også hvad borgen har brug for. Så når vi laver en metode, hvor man siger, og jeg tror mig, det er ikke ondt men det her, men når kraft for siger, at de laver en kognitiv profil, så smiler jeg jo lidt og så siger, at det er jo skide godt til dem, der passer ind i den kasse. Men hvad så dem, der stikker udenfor? Dem, hvor det er en personlighed, der driller. Jamen, oh, den har vi ikke lige forholdt os til. Hvad er dem, der lige har noget andet? Det har, de heller ikke, det har vi heller ikke lige taget højt om. Så, så har jo har nogle styrker, men der har jo også, at, at, medarbejderne kommer til at stå i et... Nogle gange og, og, skal have mange koncepter eller mange metoder i spil, og skal vælge og skal sammenstykke noget, fordi der er ikke er noget, der passer til det ene. Og det er det, når nu en metode ikke passer til alle, hvad stiller folk som Hans så op, når de står der med borgere med 3-4-5 forskellige udgangspunkter og livssituationer og vidt forskellige behov? Så kan man jo ikke hive den her metode ned og sige, om den passer både på Anna og Bent og Jørgen og Kenneth. Det er fuldstændig rigtigt. Og det, det vi ser, og det der også bliver, bliver talesat her, jamen det er jo netop, at man kombinerer. Og det forstår jeg godt ud fra et praksishensyn. Og så kan, kan skræbsakken herover øh, med, med forskningsherten jo godt også være en lille smule bekymret. Når for så ved I jo ikke, hvad det er, der virker. Så ved vi jo ikke, hvad der virker. Altså, så er det jo lidt en, en, en cocktail-effekt, kan man sige, ikke, øh, øh, som vi jo kender fra, <laughs> fra den mere øh, naturvidenskabelige verden. Men det er jo også vores egen skyld. Fordi så ødelægger så... du evidensen, Hans. Ja, du men, ja men det er jo der, hvor kan man sige, medarbejderne bliver sådan lidt prisgivet, fordi man en hånd, så man rigtig gerne vil tro mod konceptet. Og der, kan man kan sige, så noget af det, jeg tænker, vi først og fremmest skal tage med fra koncepterne, det er jo først og fremmest vores systematik. Vi kan sagtens kombinere, at vi nogle gange bliver nødt til at flexe i forhold til borgerne, men derfor kan vi stadig godt bevare vores systematik. Og det er måske nok der, hvor vi nogle gange bliver presset som medarbejdere i forhold til dokumentation og så videre, og også gerne vil være tro mod noget, men også stadigvæk bliver nødt til at flexe. Og hvordan gør vi så det på samme tid? Og det er nok min kæphest, det er der, jeg kan sige, der, hvor jeg savner nok mest hvad skal man sige, udvikling i det her, det er jo faktisk, det er, at, vi er, har stadig et stykke vej i mål i forhold til at lave redskab til en samlet viden. Jeg sad her og smilede forleden og altså, sagde, at sige, men jeg har faktisk ikke i Danmark nu for fundet et systematisk gennemarbejdet uh, udredningsredskab til afdækning af seksualitet blandt vores borgere. Det findes ikke. Altså seksualitet, hvordan? Altså seksualitet, om der er noget i forhold til borgerens seksualitet, som man skal tage med i betragtning i forhold til borgerens generelle trivsel, eller det kan også være en problemskabende seksualitet, eller bare sådan en lille ting, som for eksempel, nu, nu har jeg arbejdet en del med nogle af de kriminelle, hvor man kan sige, jamen der er forskel på at have en normal seksualitet taget i betragtning af, at man har et handicap. Så er der nogle mennesker, som har en speciel seksualitet, men ikke nødvendigvis problematisk eller farlig. Og så har vi også nogle i den sidste ende, som har en farlig seksualitet, som vi skal holde øje med og være opmærksomme på. Og hvordan får vi lavet de skældninger imellem, hvornår er noget farligt, hvornår er noget bare lidt. Men hvorfor kan I ikke bare se det? Det kan I vel se og snakke med dem om. Jamen, så bliver vi tilbage til mavefornemmelsen. Men så er vi jo der, hvor jeg der vil hen... du ikke Jeg vil helst ikke derhen, hvor at det bliver min private præference til seksualitet, der skal afgøre, hvornår noget er noget eller mærkeligt, eller eller direkte farligt. Det, bliver, det, det, det er jo... Så kommer vi langt væk fra noget faglighed, synes jeg. Anders Petersen, hvordan undgår man på den ene side at falde i sådan en grøft, hvor vi registrerer og dokumenterer alting i skemaer og bliver bundet op på afhængig af det, og så at vende tilbage til mavefornemmelse, som han jo gerne vil undgå? Jeg ved ikke, om jeg har noget godt bud på, hvordan man undgår det, men jeg har i hvert fald bud på, hvad man skal forsøge at undgå. Og det, man klart skal forsøge at undgå, det er jo, at man stiger sig blind på en type af sprog, en type af rationalitet. Og det, det vi ser i øjeblikket for mig at se, det er, at når vi eksempelvis ligesom sværger troskab til nogle bestemte typer af metoder og nogle bestemte typer af, af måder at gøre tingene på, fordi de nogle gange kan være med til at skabe en form for evidens her, Jamen, så har vi et sprog. Og det sprog, det bliver det dominerende sprog, hvor igennem vi ser alting andet. Kan du give et eksempel? Ja, eksempelet er jo det bedste for min egen forskerverden, er diagnoser. Ikke? Altså, når vi begynder at diagnostisere folk, som vi har gjort igennem de sidste 30-40 år, og som vi gør mere og mere, så har vi et bestemt psykiatrisk sprog, der dominerer den måde, vi ikke alene taler med os selv og hinanden på, men også den måde, vi omgår hinanden på, ikke? Og Hvad derimod... betyder det Hvad betyder Jamen, det for det betyder os at eksempel. omgå hinanden? Jamen, det om, betyder om... Jo eksempelvis, at hvis det er sådan, at du skal se på et menneske, som nogle gange lider, eller har det dårligt, eller viser ubehag, eller har afvigende, så har vi en stadig større og stigende tendens til at tænke i diagnostiske termer. Ikke bare som almindelige lægfolk, men over en bred kamp samfundsmæssigt. Set. Og det vil sige, at når der er sådan, at vi går ud og bliver i vores institutionelle sammenhænge mødt med, at du er da nok autist, eller du er da nok ADHD, eller du er da nok deprimeret, så er det jo et sprog, der gør så gennem i forståelsen af, hvad der sker med det her menneske. Ikke? Og det sprog, det negligerer jo en hules masse andre sprog. Ikke? Fordi det kunne godt være, at Søren han var sådan her, fordi han er Søren, og ikke fordi han mm. har ADHD. Det kunne godt være, at han var Søren. Det kunne godt være, at hans baggrund fortalte en hules masse mere om, hvorfor det er, at han nogle gange reagerer på den her måde. Hvorfor han ikke kan sidde stille. hvorfor han nogle gange kan være opmærksom i timerne, og dit den, du den, den Så der har vi faktisk en masse forskning, der påpeger, at lige præcis de andre typer af sprog, som vi også godt ved, kan bruges til at forstå, hvorfor pokker Søren, han nogle gange er, som han er, ikke bliver anvendt. Og det gør de i allerhøjeste grad ikke, fordi at det psykiatriske sprog er blevet institutionaliseret. Det, det er vindersproget. Bruger... Jamen, det er jo vindersproget. Det bruger mm. vi til at relokere ressourcer med. Det mm. kender I jo altså egen yeah, dagligdag. Du får ingen penge, hvis du ikke har en diagnose. Du får ingen penge, hvis der er sådan, du ikke har en diagnose. Samtidig med det, så får du ikke nogen opmærksomhed. Ikke? Og den er lige så vigtig. Du får ikke nogen anerkendelse. Du får ikke nogen, og sådan kan vi blive ved. Der er masser af ting, der går tabt der. Men hvad skal det vi så gøre, for det er jo meget praktisk, ja, at man kan give de her diagnoser. Det er utroligt praktisk, men vi skal bare være opmærksom på én ting. Det er, at det er også udtryk for en bestemt type af menneskesyn, at vi nogle gange opererer på den her måde. Hvad for et menneskesyn? Ja, det er jo et menneskesyn, der gerne vil skabe en form for orden i ledelsen, i ubehaget, i afvielserne, som nogle gange kan repræsenteres på en særlig måde. Og med diagnose gør det jo så særlig grad gældende ved, at man har nogle symptomer, som du kan klumpe sammen i nogle kategorier, og har du de symptomer inden for en given periode, så har du en diagnose. Og en diagnose kan du ikke have lidt. Enten så har du den, eller så har du den ikke. ikke? Og det samme synes jeg bare, man skal råbe lidt vagt i gevær overfor i forhold til de her øh, metoder, som jeg hører, jeg taler om nu. Jamen, skal man svære troskab til en diagnose? skal man nogle gange sørge for, at man hele tiden så sige, arbejder inden for rammerne af en bestemt eller, undskyld, øh, kategori på den måde, jamen så mister man jo fornemmelsen for alt det andet. Og så kan man godt sige, at i praksis, så begynder vi jo selvfølgelig sådan at mingle lidt med dem, for det gør vi jo. Ikke? Altså det er da klart, så står de ude på de forskellige bosteder og tænker, så tager jeg lidt her, og jeg tager lidt der, og det fungerer sgu ikke lige der, så må jeg nok have noget her. Ja, det er meget muligt, men tankegangen, tankegangen, den sætter sig, det ved vi, på folks forståelse af deres egen faglighed også. Så selv i det faglige øjeblik, hvor faglighed er jo i allerhøjeste grad også bundet op på dømmekraft, ikke? det kan man så kalde for mavefornemmelse. Det er det ikke helt. Vil du gerne have mavefornemmelsen Nej, tilbage? jeg vil gerne have dømmekraft, for dømmekraft det er erfaringsbaseret. Ikke? Hvad virker i den her givende sammenhæng med de mennesker, der nogle gange er ude i hans nære område, der ikke nødvendigvis skal hæftes op på, så må vi nok hellere tage brug for den her metode. For det sætter sig nemlig i folk forståelse af, hvad kan vi ty til, hvad kan vi ikke ty til. Hans, du markeret før. Hvad mm. tænker du Jamen. om det, Anders siger? Jamen, jeg tænker, jeg, jeg ser det jo tit. Jeg har jo blandt andet også løst opgaver for Socialstyrelsens rådgivningsorgan Visor og hvor man jo blandt andet ser en, en, borger, der for eksempel har en diagnose på en ødskidsfoni, og når man så graver lidt korten, og medicin virker ikke, og man sådan roder lidt rundt i den, så viser Hov, han havde faktisk lige en hjerneskade. Nå ja, har jo faktisk også lige massivt tilknytningsforstyrret. Nå ja, når ja. Så man kunne sige, man kunne vende bøtten fuldstændig på hovedet og sige, jamen det kan godt være, at han for kriterierne for en diagnose. Men det er jo ikke ens betydende, man Ja, paranoid, Det kunne faktisk også være, at hans paranoia kom fra, at når man er voldsomt tilknytningsforstyrret, jamen så er man lidt bekymret for, hvad andre byder en og hvad andre er ude på. Øh, ja, hans rangforskning og så videre, og en måde, han sætter virkelighedsbillederne sammen på, kunne jo også skyldes, at han har fået en massiv hjerneskade af bankhovedet ind i en fordragsflis i en brandart. Og, og, så videre. Så igen det der med, som, så, så er jeg er meget enig med Anders i det der, hvis, hvis, vi kommer til at låse os fast i, i måden at anskue verden på, så taber vi også nogle, vi taber nogle borgere, vi, vi, vi bliver for unuanceret i vores måde at møde og forstå andre mennesker på. Føler du nogle gange, at, at, de her metoder og koncepter fjerner lidt af ansvaret fra jeres socialpædagoger? Fordi I behøver jo ikke rigtig at holde øje med, hvad der foregår og tænke jer om. I kan jo bare følge manualen, når man så må sige, ham her, han har jo ADHD, og så ved vi, at vi skal gøre sådan og sådan og sådan. Så risikerer I ikke at overse noget? Jo, vi risikerer at overse noget, men, men det er mere den der med, at, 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 at hvad kan, man sige, kan blive, at vi bliver enormt afmægtige, når vi så møder noget, som ikke passer i vores skabeloner. Og, og, og det er sidste er jo også lige at tage for borgerne, at at vi bliver afmægtige, fordi når vi har noget, der springer uden for kassen, så ved vi ikke, hvordan vi skal navigere, fordi vi har måske aflært vores brede dømmekraft, at den er blevet indsnævret vores tid, fordi vi har været strømlignet, eller blevet lidt strømlignet, og så mister vi vores brede, vores dømmekraft til at tage det, der stikker uden for kassen. Og, og også mod til at og netop sige, at anskue vores borgere med mange sprog. Ditte, er der ikke en risiko for det, at folk som Hans mister dømmekraften, fordi de bliver vendet til at tænke i en bestemt bane af de her metoder og koncepter og lovende praksis, og hvad det nu hedder alt sammen? Det er jo svært for mig at vurdere om... Øh, jeg, jeg kender ikke til, om det rent faktisk sker, men selvfølgelig kunne man forestille sig det. Selvfølgelig kan man det, og jeg, jeg forstår sagtens øh, problematikken, der er rejst i forhold til, at man begynder at tænke i nogle kassesystemer og i diagnoser og bestemte måder at gøre det på, øh, at man har blik for nogle bestemte ting og dermed overser noget andet. Men hvis jeg lige skal rejse øh, forskningskortet igen, øh, så vil jeg stadigvæk sige, at, at det her med, at, at forskning ligesom kan byde ind med, hvad er det, der er væsentligt at kigge på? Hvad er det for nogle, nogle ting, vi på en eller anden måde måske skal forholde os til i den her sammenhæng? eller altså Det kan jo også hjælpe os til at guide os på faktisk at få øje på noget, som man måske ikke havde set, hvis man alene gik med sin egen drømmekræft eller sin egen mavefornemmelse. Så, så, jeg, så jeg synes, hvis vi ligesom skal fremad øh, herfra, så tror jeg ikke, det bliver et enten-eller. Altså jeg tror, det bliver en, en, en sammenkobling, at vi skal bruge den forskningsbaserede viden, vi har, men vi skal da på ingen tænkelig måde øh, øh, miste drømmekraften og den faglighed, der er derude. Altså det er jo kendskabet til den enkelte borger, det er jo øh, brugen af hinanden som kollegaer og spejle hinanden, øh, øh, hvor man kan se, hvis man er på vej ud af et spor. Men hvad er så forskellen på det og, altså, og så bare god gammeldags socialpædagogik, som, som socialpædagoger har praktiseret i, i masser af år, uden at det var en særlig metode, men at de brugte deres erfaring og de brugte deres dømmekraft og havde en faglighed og så kombinerede arbejdet med mennesker på den måde? Altså lidt sort hvid kan man jo sige, at, at det, det vi kan gøre, når vi måler effekt, hvor vi uden at skulle gå i, i detaljer med, med, med forskning, men hvis man kan sammenligne en gruppe, der får et eller andet tilbud, med nogen, der ikke får et tilbud, så kan man det, vi, vi kalder inden for forskning, være sådan forholdsvis sikker på, at den virkning, vi ser, at den kan faktisk tilskrives, det tilbud eller den praksis, man har fået. Og det hjælper os jo alt andet lige videre, at vi ligesom, hvad skal man sige, kan, kan isolere nogle af de her øh, mekanismer eller faktorer, som vi går og, og gør brug af. Fordi ellers så ved vi jo ikke, om det var øh, det ene, eller det andet, eller det fjerde, eller det femte tilbud, øh, eller indsats, eller redskab, som, som var virksomt. Er det noget, du tænker over, Hans? Eller, eller vil du i virkeligheden gerne bare arbejde øh, med din egen erfaring og din faglighed? Nej, nej, absolut. Jeg mener bestemt også, at, at vi øh, vi skal blive skarber, Og, Og evidens er og også en hjælp. Så jeg råber ikke, at det er noget møg, eller at jeg tænker, at det er den vej, må vi ikke gå. Vi skal bare være opmærksom på, hvad det er så også, hvad skal man sige, hvad er bagsiden af mønten. og en, af, en man kan også vende om, vores område fuldstændig på hovedet, og så sige, jamen måden vi kunne navigere, det er jo så, at tilbudene bliver mere og mere specialiseret. Altså det vil sige, dybest set sige, at, at vi går lidt tilbage til at få sorteret vores borgergrupper på tiden måske bliver, bliver anderledes stykket sammen, sådan at, at vi ikke får alt for stor mangfoldighed, fordi så bliver vi netop presset rigtig hårdt på den. Så, så man kan sige, kommuner og, og, og tilbud osv. Og har også en rolle i forhold til, hvor, hvor brede målgrupper skal man kan rumme i nogle givende tilbud. Fordi jo bredere målgrupper, jo mere bliver vi presset både på vores systematik og vores tilgang øh, generelt set. Problemet er måske bare, at... at, at som jeg oplever det nu, at, at, at siden, igennem de sidste 10 år, så er mange af blevet en forretning. Nu skulle det som en forretning, og, og hvis vi ikke har kunder, så dør vores forretning. Så der er også sket en søgen efter, at vi driver en, en, en forretning, og dermed også, at vi skal have kunder. Vi skal have noget i gang i vores piks, og, og det betyder, at man nogle gange nok føler sig presset og ledsaget til at tage, hvad der er. Og så får man en meget bred målgruppe nogle gange, som igen presser vores. Så man kan sige, og så passer metoderne ikke, eller så skal I bruge syv forskellige metoder? Ja, eller så bliver medarbejderen blå i hovedet, fordi at, at, eller ens kollega bliver blå i hovedet, fordi at, at, at det spænder ud over det, vi reelt egentlig måske formår. Anders Petersen, hvordan får vi det bedste ud af den her øh, øh, evidens- og metodetankegang? Nå, men der er ikke nogen, der ved deres fulde kunne finde på at argumentere for, at vi ikke skal dyrke den her type af forskning eller... Jeg har ikke hørt nogen professionsgrupper nogensinde sige, at de ikke godt kunne tænke sig at blive set efter i kortene, og de ikke godt vil gøre deres arbejde bedre, og de ikke vil øh, registrere det, de nogle gange gør. Det, som jeg råber vagt i gevær over for, det er, at man har set en tendens til at gøre den her type af øvelse, som det jo hedder smukt nogle gange, for meget. Ikke? Og når du registrerer, og når det er sådan, at du hele tiden bliver gjort opmærksom på, at du skal bevise så at sige dit værd som faglige medarbejder, så ved vi, at det har både nogle konsekvenser for de medarbejdere, der nogle gange skal lave den her øvelse, men det har ved gudgrød også nogle konsekvenser for de borgere, som skal modtage den ydelse for de her medarbejdere. Noget af det, vi har set, er blandt andet, at folk har en efterhånden, og for mig at se, velbegrundet mistillid over for deres eventlige registreringsarbejde, for der er nogen, der simpelthen ikke kan forstå, hvor pokker bliver den her registrering af? Ikke? Hvad gør der med den? Og så kan vi sige, at vi bliver brugt den til forskning, og det er super fint, at vi gør det, for så kan vi måske finde ud af, hvad er det, der fungerer bedst. Men det er bare ikke den fornemmelse, folk de har altid. Og når de har fornemmelsen af, at der er et eller andet sort øh, rum, en kælder et eller andet sted, hvor alle de her registreringer, alle de her evalueringer, og alt det her øh, nogle gange bliver sat hen, øh, og så er der ikke er en ja, person i denne verden, Øh, der har øh, tilsigtet øh, at sætte sig og læse det her igen. Hvad vil det så gøre øh, ved mig? Jeg ved godt, jeg vil blive mega irriteret. Jeg ja, hvis det var spild tid, jeg kunne have brugt den her tid meget bedre, jeg kunne have gjort noget andet. Borgerne, ja, hvad med dem? Får de fornemmelsen af, at det tilbud, der nogle gange er udformet til dem, er kategoriseret og rubriceret og tegnet og tilrettelagt på en bestemt måde? Ja, det ved vi også fra forskningen, at sådan forholder det sig nogle gange. Skal vi så holde op med at gøre de her ting? Nej, det skal vi ikke. Men vi skal ved gudgrød tilpasse det, sådan det passer til en faglighed, som vi rent faktisk også som faglige medarbejdere, og man så er socialpædagog, eller man er lærer, eller om man er sygeplejerske, eller hvad pågår nu er, er stolt af ikke? at udføre, samtidig med, at vi kan se, at det har en gavnlig effekt over borgeren. Så det er processen, jeg også er ude efter. Den har været for rigid, i forhold til det outcome, der nogle gange kommer ud af det. Og så kan vi nok så mange gange kalde det en øvelse, fordi det bløder det hele lidt op. Men jeg skal lige ind og sige, at det er jo også en helt bestemt form for logik, der passer ind i den her øvelse her. Det skal vi se lidt nærmere på og rokke lidt mere med. Vi skal til at runde af, men uh, Ditte Kramer, du er jo en af de forskere, som faktisk bruger de her oplysninger, som, uh, som folk går rundt og registrerer i schemaer, og måske havner det i en kælder, og der er ingen, der læser dem. Helt kort, hvordan vil du forklare socialpædagoger, at det er en rigtig god idé at registrere og dokumentere i deres daglige arbejde, fordi du har brug for det? Jeg ved ikke, om jeg vil gå, gå, gå ud og presse nogen til at registrere, fordi jeg har brug for det, men det er jo i hvert fald dialogen, som der også bliver lagt op til her. Og for jeg er fuldstændig enig, og jeg, jeg møder nu det, det samme modsvar med, øh, at folk siger, at registrering det er noget, vi gør, fordi vi skal. Altså, folk er ved at brække sig over det, og kan ikke se mening i det. Og så bliver kvaliteten også derefter, og det udfordrer i høj grad mit arbejde, kan man sige. Øh, så, så det er, det er en, en gensidig problematik. Og det er også klart, hvis ikke man kan se fidusen i det, man skal bruge tid på at registrere, hvorfor pokker skulle man så øh, bruge krudt i det og gøre det ordentligt? Så, øh, så jeg tror, at det er noget med at dels, at det vi beder folk om at registrere, det skal faktisk være brugbart, det skal for guds skyld ikke havne i en kælder. Og så skal man forstå, hvorfor det er, at, at det er virkningsfuldt både i ens eget arbejde, i det pædagogiske arbejde og også for borgerne. Vi når ikke længere i den her omgang. Hans Jakobsen, socialpædagog og konsulent i Aalborg Kommune, Ditte Krammer, socialforsker ved Forskningsinstituttet Vive, og Anders Petersen, lektor i sociologi på Aalborg Universitet. Tak fordi I vil være med i den her podcast fra Socialpædagogerne. Tak. tak. Jeg hedder Bille Stærl. Tak for denne gang.